Velkommen til Campingferie i Danmark. Vi er taget en tur til Nordsjælland og skal rundt og kigge på det skønne Nordsjælland. Og vi skal også kigge på campingvogn, det er det, det handler om. Og vi skal kigge på fortelte. Vi har taget to campingvogn. En lille campingvogn, som kan trækkes af de små biler, og en almindelig campingvogn, som kræver lidt større biler. Vi har også nogle telte med, vi skal stille op. Et af de nye lufttelte, og så et af de rigtig populære Isabella fortelte. Vognen, som jeg har koblet på min bil, det er en lille, let rejsevogn, og den kan faktisk trækkes af de fleste biler i dag. Den har en egenvægt på kun 665 kg og en totalvægt på 1000. Det er en Cavalier Antares, og den er perfekt til to personer. Den er selvfølgelig ikke så stor, men til gengæld så er den nem at komme rundt med. Campingvognen, jeg kører med her, det er en af de rigtig gode tyskere. Det er en Detlef, en C-Trend 515 ER. Den har en egenvægt i køreklar stand, kan man sige, på omkring 11-1200 kilo. Måske 1200 et eller andet. Og du kan få den leveret med totalvægte fra 1400 kilo og helt op til 1800 kilo, hvis du får bestilt den med den store aksel på, kan man sige. Det vil sige, at du kan ende med at få helt op til 600 kilos lastevne. Så det er vognen for to med enkeltsenge, som du nok skal få lov at se senere. Det her, det er en Detlefs C-Trend 515 ER. Når man lige kigger i den, så synes jeg, at man ser en super moderne campingvogn. Der kan selvfølgelig godt være nogen voksne, som synes, at det er lidt for smart. Jeg synes, det virker frisk. Det er friske farver. Det her minder mig lidt om sådan en dejlig udestue-terrasse, hvor man sidder og kan kigge ud og følge med, hvad der sker på campingpladsen. Og vognen her, der er jo traditionelt opbygget, kan man sige, med køkkenet, som vi har i midten af vognen. Og på den modsatte side, der har vi badeværelset, hvor der er mulighed for at tage brusebad med bruseforhæng. Og i foran af vognen, der har vi to enkeltsenge, god størrelse, dejlig rum, plads til at lægge brillerne heroppe. Det er der mange, der sikkert vil være glade for at lægge sin bog og hvad man ellers har. Så er det sådan, at de her senge er jo pænt høje, som jo faktisk er nemme. Man falder ikke helt ned og skal rejse sig op igen, så det er nemt at komme ud af sengen. Og fordelen er også, at i og med, at de er relativt høje, så kommer der altså to store magasiner. Og det her magasin, der står varmvandsbeholderen, og så ligger der lige en ekstra madras. Så skal du bare se. Se, det kan have den fordel, og så får man ligesom noget mere plads her. Og hvis man kigger lidt på detaljerne, så konstaterer man, at der er udskæringer oppe under hylderne her, som fører varmen op gennem overskabene. Det er sådan nogle små detaljer, som man bliver glad for, når de er der. Så hvis man kigger ind her, så kan man se, at varmen, der cirkulerer i vognen, den kommer op herinde bagi. Jeg har også bemærket over ved køkkenbordet, at der er også varme, der cirkulerer, kan komme. Det cirkulerer inde i under køkkenbordet, så kommer det op langs vinduet. Så Detlefs har igennem rigtig mange år været rigtig dygtige til at lave den rigtige varmecirkulation. De laver også nogle kanonvintervogne med alt det centrale varme i. Men vognen her synes jeg er et rigtig frisk pust. Der er mulighed for at få flere forskellige farver hønder. Og den største opgave egentlig, når man skal købe en Detlef, det er at sætte sig ned og begynde at blade brosyrerne igennem og sige,
hvad farve skal det her være, hvad indretning har, hvordan skal den se ud udvendigt, hvor meget skal den kunne laste, for du har alle muligheder en deadlift. Du skal bare selv beslutte, hvad er det, du vil have. Det kan godt tage lidt tid, men så får du altså en vogn, der er specielt skræddersyet lige til dig og din familie. Ja, så har jeg jo haft fornøjelsen at køre med den fine deadliftsvogn her, og det har været en rigtig god fornøjelse. Og en af de ting, man jo med det samme sætter pris på, det er jo pladsen. Specielt i forårssæsonerne og eftersæsonerne, hvor man måske ikke lige sætter fortelt på, så må man jo nok indrømme, at der er jo god plads herinde, og det er en lækker vogn at være i. Specielt rundsidegruppen, som vi sidder i her, den har jo en rigtig god betydning, når man er afsted, og man kan sidde og hygge sig og sidde og være sammen her. En anden ting, som jeg synes er rigtig lækkert ved den her vogn, det er køkkensektionen, hvor man har den her dejlige plads ude foran. Og så er der nogle gode detaljer. En af detaljerne, det synes jeg jo, er det her lækre lille klapbord her. Og det er jo en detalje, fordi man bruger det jo selvfølgelig i forbindelse med, når man laver mad i køkkenet. Men man kan også bruge det, når man sidder her og skal sætte et eller andet fra, eller man skal have noget salat eller et eller andet. Så kan man lige sætte over på klappen her. Og det synes jeg er en rigtig god ting. En forholdsvis lille ting, som stort set alle jo kunne sætte op, men en god ting og en god ting, man har tænkt over. En anden ting, jeg har været rigtig glad for ved denne her vogn, det er jo sengeafdelingen, hvor man har sin egen seng. Og det er dejligt i løbet af dagen, hvis man lige skal hen og have sig en morfar eller et eller andet, jamen, så kan man lige kaste sig hen på madrassen. Og lige specielt madrassen er jo også et alternativ i forhold til, når man rærer en seng, en høne eller et eller andet som det her op. Det er jo i den her vogn her, der er nogle rigtig gode madrasser. Så det er jo selvfølgelig alt sammen noget med pris, vægt, hvor meget må du køre med osv. Men når det er sagt, så er det her altså en rigtig lækker vogn. Pæne farver, dejlige opholdelser i og med masser af god plads. Ja, det er jo så min campingvogn, jeg har været i her i nat på Helsingør, og det er en Cavalier. Og det er en 335 i Antares-serien, og det er jo en lille rejsevogn. Og pladsen, jamen den er jo ikke så ringe endda, hvis man må sige det på pæn jysk. Det er jo en forholdsvis pæn stor sædegruppe her, et pænt stort bord, og når du lægger bordet ned og sætter de her puder sammen, så har du en rigtig pæn seng. Selvfølgelig er det en dobbeltseng, hvor man skal kravle over hinanden for at komme ud, hvis det er det, men igen, du har et godt sted at sove. Denne her vogn har vi i dag monteret med et fortelt fra Isabella, og vognen her har et skinnemål på 775. Og med det telt, der sidder på derude nu, jamen, så er pladsen rigtig god. Så det vil sige, når du er afsted om sommeren eller sydpå og sætter et telt på som det her, jamen, så er pladsen slet ikke så dårlig. I vognen her er der også et klædeskab, og der er toilet, og der er et rigtig godt lille indekøkken. Så du har alle tingene i denne her vogn. Og så kan man sige, jamen, har jeg så behov for mere? Jamen, det er jo altid det med pladsen. Men en af hovedårsagerne til denne her vogns popularitet er så stor, det er, at der er så mange, der kan køre med den. Jamen, så er det her en rigtig god rejsevogn at komme rundt med. Og man er som sådan ikke helt afskåret fra luksusen, fordi det varme vand er her, der er god belysning her, der er varme i vognen, du har dit køleskab med. Jamen, du kan lave det, som du kan i alle andre campingvogne. Det her, det er en speciel rejsevogn, vil jeg sige. Det er campingvognen for campister, der ikke ønsker nogen former for problemer. Den er nem at køre med. Den vejer næsten ikke noget. Du behøver ikke sidde og læse en tyk instruktionsbog for at finde ud, hvordan betjeningspanelet det fungerer. For der er nemlig ikke noget. Og det siger jeg hverken ironisk eller noget. Jeg siger bare, at det er en konstatering, at der er mange gange, man får købt nogle store dyre vogne med en masse ting i, og så kan man ikke finde ud af at bruge det alligevel. Så hvis man skal ud og opleve verden, og det er sommermåneder og så videre, det er sommerhalvåret, så er det bare hægtet sådan en vogn på at køre. Den bruger ikke, bilen kommer ikke til at bruge noget særligt ekstra brændstof. Der er de ting, du har behov for på en ferie. Og det synes jeg nogle gange, man skal tænke på, at man kan sige hver ting til sin tid, men det her vil være en form for en rolig ferie. Du skal ud og have noget sol, når du kommer frem. Du kan vælge at have et fortelt på, som vi har sat på her. Men ellers så har du en vogn, du skal slå bordet ned, når du skal sove. Jeg vil måske vælge, hvis jeg kørte i sådan en vogn her, og jeg var alene på en tur, en arbejdstur, jamen så sov jeg på den ene kår i den ene side, og
havde redt den op til sengen, og så sad jeg her med min computer og hyggede mig, og jeg har toilet, jeg har køleskab, jeg har vask, jeg har vand, jeg har det, jeg skal bruge. Så på en eller anden måde, så ser jeg det som en... Vi er ligesom tilbage til udgangspunktet, og mange af jer kan måske huske tilbage i 60'erne, 70'erne og 80'erne, simple campingvogn, ikke så mange problemer. Og der er jeg siger, hver ting til sin tid. Men det her, det er en simpel og en enkel ferie, og du har din egen campingvogn, du bor i, og det er bare at trille ud og opleve verden. Der er det oplevelsen, der kommer i første række, og så skal du bare have et sted at sove. Så det her, en Caballera 335, det kunne være en rigtig god løsning. Og så omkring faciliteter, der har campingpladserne, specielt i Danmark, jo de fedeste faciliteter. I udlandet kan du også sagtens finde tusindvis af campingpladser med alle mulige gode bademuligheder og ting og sager. Hvis du kører med en lille campingvogn som vores Caballera 335, så kan du altså maksimere gulvpladsen 10 gange eller noget i den størrelse, bare ved at sætte fortæl på. Nu er det jo et fortæl. Hvad skinnemål var det, havde det der? Den har et skinnemål på 7,75. 7,75, ja. Og det giver rigtig meget mening jo i sådan en lille vogn, fordi ja. At selvfølgelig er pladsen jo trang i sådan en lille vogn, og når der får et fortæl på, som denne her type, der står her, så er det jo en fantastisk udstue. Jeg tror faktisk, at de fleste, det er jo sådan, at som vi har set, eller som man kan se derinde, at bord skal slås ned for at ræse sengen. Og der tror jeg, at man vil gøre det, at man var afsted og dejlig sommer osv. Ræse sengen, lad den være derinde, for du er ikke inde i campingvognen om sommeren. Nej, der sidder du ude for teltet. Så går du udenfor, og så har du bord udenfor og stole. Nu har vi sat vores bord og stole uden for teltet oven i købet. Men ellers så vil man jo ræse sengen, når det er sådan en vogn, du har, at sige, det er dit soveværelse, du har køkken, du har toilet derinde, og det er det. Og en anden ting er jo også, at lige så nemt vognen er at håndtere, når man skal have den på plads og så videre. Lige så nemt er det jo også at sætte sådan et fortelt op, fordi det er jo ikke så stort, og det er nemt lige at sætte op, og ikke så tungt. Jeg synes, det var hurtigt. En lille halv times tid tog det. Og jeg vil sige, næste gang, nu tog det lidt længere tid, fordi det var helt nyt telt, vi pakkede ud, og så har du lige noget tid med at samle det. Og næste gang, så vil jeg tro, ja, kvarter 20 minutter, så står teltet der. Og en af fordelene ved Cavalieren her, det er jo, at den stadig har lidt over 300 kilo i nyttelast, og det vil sige, at der er god plads i den, og du kan også have teltet inde. Så der er ingen problemer med at skulle transportere tingene rundt i den her vogn. Teltet er Isabella-telt. Dansk forteltfabrik, som jeg tror, de fleste campister kender hver. Det hedder Capri Cole, hvis I ikke har sagt det før. Det kan jeg ikke huske, om jeg gjorde, men det er jo nogle af de nye smarte kulfarver. Også med de her solfilm på, ikke? Som jo specielt har sin gavn nede sydpå, men også i dag. Ja. En af de ting, jeg bemærkede her til morgen, da vi kom ud, det var jo, at tingene er jo selvfølgelig lidt dukket her om foråret og sådan noget, men der var ikke særlig meget duk, og der var faktisk også lidt varmt i forteltet. Der var lunt. Der var lunt, ja. Og det er jo det, der er så lækkert, når man sætter et rigtigt fortelt op som Isabella-telt. Det er jo, det slutter godt til, og det står ikke at blafre, og specielt det der med kondensen, det har der ikke det store problem med. Nej. Så jeg synes, at og så kan man jo lyne ned, jo. Du kan tage siderne af eller front og så videre der. Du kan flytte rundt på det, som du vil. Altså, jeg synes, det er en rar ting, men når du ligger, som vi ligger helt ned til havet, der ligger 50 meter væk eller sådan noget, så vil solen pludselig gå væk med sky, og så kan vinden godt blive lidt bidende. Og så er det rart at have teltet og sige, jamen nu bruger vi det som læhegn her og sidder inde i det. Du kan både sidde foran det, som vi gør nu, og samtidig vil jeg jo sige om aftenen, når solen går væk, som du sagde, så bliver det lidt koldt. Og der kan man lige forlænge det et par timer ude ved at sidde inde i forteltet, i hvert fald på denne her tid over. Jeg laver lige en konklusion på campingvognen. En lille campingvogn har den forhold, den er nem at køre med. Når du så kommer frem, og du smider sådan en Isabella-telt på, så har du bare så mega meget plads, som man tror, det er løgn. Så det skal man tænke lidt over. Jo, men det er jo klart også det, man kan sige til to mennesker, at denne her opstilling jo ganske ideelt. Specielt hvis du ønsker at komme rundt og sige, jamen jeg ligger måske et par dage eller tre i min ferie på en plads, og så vil jeg videre. Så er det her super nemt at stille op og tage ned igen på din bil. Og lige meget hvor du vil hen, så kan du komme derhen. Og vi har stillet telt op jo. Det har vi. Hvad var det for et telt, vi stillede op? Det er et Kampa-lufttelt. Og det er et, der hedder Fiesta, Kampa Fiesta Airpro, og det er en 24. Ja. Og for et lufttelt, så er det jo lidt større end dem, vi plejer at stille om.
Ja, det er det faktisk. Jeg synes, det er et rigtig godt telt, og det er jo forholdsvis nemt at stille op. Men jeg synes faktisk, det her stiller rigtig pænt op. Men og man kan jo sige, at det er jo stort telt, altså der er jo plads i. Det er jo derfor, vi har taget et stort bord med. Ja, det er det de lange. Der kunne godt sidde en 8 mennesker rundt om. Og det er jo en dejlig plads, vi ligger på her, Helsingør Camping. Ikke en særlig stor plads, men en rigtig hyggelig plads lige ud til vandet. Det kan være svært at se, men hvis vi ser os hen i den anden ende af teltet og kigger ud, og man har en kikkert med, så kan man sidde der og følge skibstrafikken ude på sundet. Og det er altså rigtig fedt. Vi har været heldige at få nogle af de her, hvad skal jeg kalde det, panorama? Ja, det er næsten. Klasser, eller... ja. Og så skal man jo heller ikke glemme, at der er ikke mere end hvad, 5-10 minutters gang op til byen, ja. Hvor vi har hele Helsingør by lige uden for døren. Så måske var det tid til at lige få lidt stemningsbilleder fra byen? Det synes jeg.